Det er myggen her, det hele handler om. Den er godt nok død, men de flyver faktisk rundt i levende liv herude på Vestamager på Strandengen her. Leveforholdene for den her dræbermyg, der er kommet til Danmark, de er nemlig rigtig gode i vandhullet lige her bag os. Der er masser af sol, og det er et åbent terræn. Og René Bødker, hvorfor er det, at det er så interessant, at den her myg er kommet til Danmark? Jamen det er det, fordi den her myg er i stand til at overføre West Nile virus, og det er ikke noget, vi ellers har haft i Danmark. Vi har nogle myg, der kan overføre virus mellem fugle, men den her er i stand til at overføre en infektion fra fugle til mennesker. Hvor farlig er den? Altså, vi hører jo faktisk, at den har dræbt adskillige mennesker rundt omkring i verden. Hvor farlig er den for os herhjemme? Ja, den er jo et problem længere sydpå i Europa, fordi det er den, der ligesom forbinder de her epidemier i fugle til mennesker og heste. Men vi har ikke West Nile virus i Danmark. Det er noget, man frygter kan komme til, fordi West Nile virus breder sig nordpå i øjeblikket. Men vi har det altså ikke, og lige nu er det bare en myg som alle andre. Og tror du, den bliver mere udbredt i Danmark? Nu er den jo kun lige her på Vestamager, har været i Greve, men er der ikke længere? Altså, det er det, man har set i Tjekkiet, at den gik fra at være sjælden til at være almindelig. Og det er det, man har set lige syd for London på helt tilsvarende strandengen, som vi ser her, at den er gået fra at være ikke eksisterende til at være den dominerende myg. Så det er sandsynligt, at vi ser den andre steder i Danmark også. Og lige en sidste ting. Kan man klare den her med lidt myggespray? Ja, det fungerer lige så vel for den her som for alle andre myg, ja.